In the beginning, there only was a screaming void. Fall of Light vil rigtig gerne blande Uedas Ico med Dark Souls-lignende gameplay. Jeg er ikke rigtig selv den store Dark Souls-fan, men altså hvad nu? Okay, Peter. Dark Souls! Jeg ved godt, du vil med Dark Souls, Dark Souls, men altså... Dark Souls! Det er ikke helt Dark Souls, det, Dark Souls, det her. Ja, jeg vil gerne Dark Souls! Right, men så se med. Dark Souls! Yes, lad os komme i gang. Dark Souls! Runeheads, det italienske studio bag Fall of Light, lover virkelig meget med deres smelting af Ico og Souls. Men jeg kan med det samme godt afsløre, at det desværre kommer lidt til kort. Blandingen er der, ja, men det virker langt hen ad vejen lidt halvfærdigt. Ret skal være ret, det er kun to gutter, der har lavet det her, og det fungerer da også sådan da. Men det virker også bare ret akavet. Verdenen er indhyllet i mørke, og hovedpersonen har besluttet at tage sin datter i hånden og føre hende ud til et bedre sted. Hun lyser sjovt nok, hvilket viser sig at betyde, at hun kan være med til at bekæmpe mørket. Man kan tage hende i hånden, og man kan blive stærkere, når man er tæt på hende. Men det er basically det. Dark Souls kommer frem i spillets til tider absurde sværhedsgrad. Dør man? Ja, så respawner fjenderne. Går man level up? Ja, så respawner fjenderne. Vil du gerne besejre fjenderne? Jamen, så dør du. Og de respawner. Og så videre. Det er nådesløst, og det ville i og for sig være godt nok, hvis man havde en idé om, at det man gjorde var korrekt. Fjendetypernes angreb er ikke tydelige, og der kan være et underligt delay på styringen, så man ikke altid er klar over, om man kontrollerer figuren korrekt, eller benytter sig af det korrekte modsvar til fjendens angreb. Og så kan man nogle gange blive slået ned, og derefter slået ihjel, uden nogen chance for at rejse sig igen. Det gør virkelig gameplayet til en frustrerende oplevelse. Stamina er et af spillets kernemekanikker, men den visuelle indikator er placeret helt op i venstre hjørne, mens actionen foregår midt på skærmen. Jeg vil meget hellere have en indikator midt for og så i bunden, for slet ikke at tale om, hvor langt spillet er zoomet ud. Det gør det virkelig svært at navigere i en intens kampsituation. Og så har jeg altså et problem med de her fjender, der konstant respawner. Jeg har ikke noget imod princippet som sådan, men jeg forstår ikke, hvad belønningen er. Ja, man kan gå level up, men så vidt jeg kan se, så er den eneste forandring, at man får mere HP, så man så omvendt ikke kan fuldt helbrede med ens magi. Med andre ord, så får man altså ikke noget ud af konstant at bekæmpe de fjender, der kommer tilbage, hvilket gør, at jeg mest af alt bare prøver at løbe forbi dem. Det ender dog gerne i frustration, for jeg vil egentlig gerne spille spillet og opleve universet og historien, men det føler jeg bare ikke rigtigt, at jeg må. Verdenen og stemningen i Fall of Light er dog virkelig spændende, og jeg kan egentlig basalt set godt lide kampsystemet. Jeg ville bare ønske, at det var blevet til et bedre spil.